Ihr von uns gehalten. Way zurück. Bravo. Master. Yes. Og skatten, det er som bekendt, at I får dagens hack. Jeg vil lige først sige et par ord. Fordi det, der også er sejt ved en Credibox, det er, at man jo kan lege de her. Og jeg ved godt, I allerede har fundet ud af, at man kan åbne to vinduer på én gang. Det er jo ikke nyt for jer. Men så kan man åbne vinduet. Men selvfølgelig vil jeg jo gerne vide, hvordan man gør for at mixe de to lyde sammen og optage det. Og måske også få animation med som en lille film. Og det er det, dagens hack går ud på. Men det, der er sejt også med den her app, det er, at man kan jo sætte sig ned og lege lidt med de her beatbox-lyde. Og for eksempel finde, jeg tror det er den her nummer 5 her. Ja, øvelsen går sådan ud på at finde nogle af de her beatbox ting, og så simpelthen bare lade sig inspirere dem. Og på den måde kan man sidde og lege med det, og hvis man er flere, så kan man jo hygge sig med at lære hver sin beatbox ting og lave sit eget lille band med det. Den anden ting, man kan gøre, og det lægger op til dagens hack, det er at lave sit eget mix, og så trykker man på gem. Man går herop, trykker på gem. Og så får man at vide, du kan ikke gemme det. Hvis du siger record, det kan du godt. Men du kan ikke gemme det på din computer bagefter. Så skal du have appen, og så videre. Så det er derfor, du har brug for dagens hack. Dagens hack. Nu kommer det. Nu kommer det, folkens. Det er nemlig at gå ind på en hjemmeside, der hedder moravi.com screen recorder. Moravi, moavi.com /dk/screen recorder/. Og den downloader I. I går ind og downloader den. Se om jeg kan finde ud af at vise jer det, så det er meget tydeligt, at hvordan man gør det. I går ind og trykker på download. Og siger ja til alt det hele, og så får I den simpelthen på jeres desktop. Og I går ind og åbner den. Godt. Så det I ser, det er det her vindue. Den her betjeningspanel her, plus en rød kasse. Og den kan justere størrelsen på, sådan at I kan lægge den hen over det, I gerne vil optage. Nu er det sådan, at jeg desværre ikke kan vise jer den her. Jeg kan ikke screen recorde en screen recorder. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Men jeg kan vise jer, hvad resultatet bliver. Det kommer til at se sådan her ud. I lægger jeres den røde kasse hen over det, I gerne vil optage. Og I trykker på record, den røde knap. Play to in start. Og så trykker I stop. Altså det I ser, det er den her, det er betjeningspanel, som ligger hen over. Og nu har jeg optaget det her. Det I så ser, når I er færdige, det er den her, det her vindue, hvor der så står Save As. Og når I så klikker på Save As, kommer der et vindue op, og som I godt kender som så vanligt, I skal gemme det et eller andet smart sted.
Jeg gemmer det så på skrivebordet og kalder det for dumme dum. Dummi dum. Det var et godt navn, synes jeg faktisk. Gemmer det på skrivebordet. Ba, ba, da, ba, ba, ba. Og så kan man så sige, show en folder. Og så kan man åbne dumme dum. Og så videre. Og så hører man det så. Og ser videoen. Og som sædvanligt, så kan I jo dele den her video med Gud og hvermand og folket og jeres klassekammerater især. Fordi det kunne være rigtig sjovt, at I kan vise det, I har lavet frem til jeres klassekammerater. Som en lille hacket. Farlig, farlig, farlig! Hacket! Video. Som I ellers ikke ville kunne få fat på. Så godt arbejde, folkens. Og vi ses. Ciao.